Her har vi en hest, der har noget sur stråle. Som I kan se her i midten, så er den meget dyb. Den er ikke helt åben. Det kan den godt være, hvis det bliver værre. Men den her, den er stadigvæk dårlig nok til, at jeg synes, man skal behandle den. Så jeg vil vise jer, hvordan jeg gør. Jeg har en ispind. Og derpå, den skal man skal helst altid bruge noget af træ, når man renser ned i en stråle. Så putter jeg noget vand på. Det vand, det skal man lige rense op her nede i furen. Og det gælder generelt for hele det område, der skal behandles, skal være rent, inden man smører noget på. Man skal ikke smøre noget oven på skidt, fordi så tror jeg bare, man indkapsler skidtet. Så. I kan se, hvor meget skidt der sidder på sådan et stykke vat. Og man skal faktisk gøre det, indtil vattet er helt rent. Der er stadigvæk en del skidt på. Nu kan I se, nu er vattet ved at være rent. Når vattet er helt rent, så er det klar til, at I må bruge, eller man kan bruge det middel, man har mod sur stråle til at smøre på. Men man skal ikke gøre det, før vattet er rent. Og her smører jeg på hele stråleområdet, fordi jeg synes, hele strålen er dårlig. Men især her i det her område. Så tager jeg et stykke vand og sætter herned. Der har jeg puttet noget af mit surstrålemiddel på, inden jeg sætter det ned. Presser det godt. Det er vigtigt, at det bliver presset godt ned her i dragtgruppen, så selvfølgelig skal man ikke trykke så hårdt, at det gør ondt på hesten, eller man kommer til at lave mere skade end gavn, men det er godt lige at få det trykket ned der, hvor det er dårligt. Og så putter jeg noget af det her ovenpå bagefter. Og så lader man bare det sidde til næste gang, man skal behandle. Det kan jo godt være, at det vat der, det ryger ud inden. Det er jo lige meget, men i hvert fald så er det godt for nu. Så skal man bare sørge for, at hesten går tørt, så strålerne de kan blive gode igen.